Godmorgen. I dag vil jeg gerne dele 3 helt vidunderlige bevægelser, som frigør nakken, skuldrene, ribbenene, hoftene, hele din rygsøjle. En bevægelse, som du kan udføre om morgenen efter arbejdet, hver gang du mærker, at du er lidt spændt i skuldre og nakke. Eller måske når du ikke har så meget energi, men har lyst til at bevæge din krop. Til de 3 bevægelser har du brug for et tæppe, som du folder sammen i en lang pude og lægger på tværs over måtten. Så tæppet skal vi bruge under hovedet. Og når det er klar, kom ned og læg på din højre side. Bøj knæene på linje med dine hofter. Underbenene parallelle med måttens lange kanter. Og arme hviler foran dit bryst. Du kan lukke dine øjne og mærke åndedrættet. Og prøv at være så afslappet du overhovedet kan, mens du udfører de næste bevægelser. Når det er klar, rækker du med venstre arm over højre arm. Så du vil sanse, at skulderbladet glider væk fra rygsøjlen. Og derefter lader den venstre hånd glide over højre arm, op til dit bryst, op til hjertet. Hovedet følger, og langsomt ruller frem igen. Rækker lidt over. Og så udvider bevægelsen. Næste gang kan du føre venstre hånd op til din venstre skulder. Så du triller lidt på dine skulderblade og ruller tilbage. Lad dit hoved og dine øjne følge bevægelsen. Og på et tidspunkt vil du mærke, at venstre skulderblad kan komme ned i kontakt med jorden. Du åbner armen bag ved din krop. Måske tager 1-2 vejrtrækninger her. Og derefter ruller tilbage. Det næste er regnbuen. Du rækker med venstre hånd over det nederste arm. Løfter nu strakte arm op mod himlen og før bag ved kroppen. Og udåndingen samme vej tilbage. Lad dit hoved og dine øjne føle bevægelsen ligesom før. Og sæt farten ned, hvis du mærker, at du har tendens til at skynde. Så du er opmærksom på bevægelsen og alt det, der sker i din krop fra øjeblik til øjeblik. Lad os tilføje venstre knæ, venstre ben. Næste gang du løfter det strakte arm op og bag ved kroppen. Før venstre knæ i retning af brystet. Når du fører armen tilbage hjem, strække benet ud og før det strakte ben diagonalt bagud. Skaber længde. Stræk benet op. Eller løft armen op og før venstre knæ op mod brystet.
Hovedet følger venstre hånd. Og før armen tilbage. Og det strakte ben diagonalt bagud. Flamingo. Og prøv at mærke, hvordan overkroppen tvistes den ene vej, overkroppen den anden vej. Skaber plads til organerne. Masserer organerne. Og når nok komme til udgangsstillingen. Tag et par hvilerne drag. Når det er klar, lad venstrehåndsfingrene stille og roligt glide over jorden, forbi dit ansigt, over dit hoved, mens du begynder at trille på din ryg. Før armen diagonalt bagud, så langt det føles bekvemt, rart og blødt. Og derefter før armen samme vej tilbage igen. Og gentag et par gange. Du kan fortsætte sammen nu, eller vi kan lave propeller, hvor overkroppen vil svæve den ene vej, underkrop den anden vej, før armen diagonalt fremad. Og benet diagonalt bagud. Nu skal du bevæge strakt arm og strakt ben. Så stille og roligt før det strakte arm over dit hoved. Dit skråt bag ved kroppen, rækker med fingrene lidt væk, mens du fører det strakte ben diagonalt frem. Hovedet følger din venstre hånd. Og stille og roligt kommer tilbage. Overkrop den ene vej, underkrop den anden vej. Og når nok er nok, triller du på din ryg. Strækker benet langt. Skubber tæppet lidt væk, så du ligger helt neutral nede på jorden. Og mærker alt det, du mærker i din krop, i din vejrtrækning, og slapper af. Og når det er klar, skal du trille på den anden side. Så du ligger på din venstre side. Jeg vil vende mig rundt. Med benene, hofterne i vinkel, armene strakte frem. Og så går det i gang med den første rullende bevægelse. En blød, uanstrengt bevægelse.
som løsner alle de små facetled, der forbinder rygvævlene og afgør, hvor meget du kan bevæge din rygsøjle, og hvor smidig din rygsøjle er. Forbedre stofskiftet. Og den føles så rar. Og du kan rulle her så mange gange du har brug for. Nu skal du fortsætte med regnbuen. Langsomt løfte armen op. Følger med dine smukke øjne, dine fingre. Tag en indånding, når du åbner hjertet. Lungerne skaber plads til organerne. Og kommer tilbage på en udånding. Når du er klar, kan du fortsætte med flamingo. Og nok kan nok komme til udgangsstillingen. Og lave et par runder, halve cirkler. Og hvis du mærker på et tidspunkt en begrænsning, hvor du bliver blokeret, så kør ikke igennem, men kom tilbage og stille og roligt start forfra, så du kan åbne din krop kærligt og mindful indefra. Og måske bevægelsen transformerer sig over propeller. Og prøv at lade opmærksomheden hvile her på kroppens center. Og forestil at du bevæger kroppen herfra, så højre arm og højre ben følger bevægelsen. Gør kroppen lang og bred. Og når nok er nok, triller du på din ryg. Strækker armene og benene lange. Slipper alle lyde. Måske bevæger hovedet lidt fra side til side. Slapper fuldstændig af. Mærker jorden under dig, der støtter dig. Og måske er du taknemmelig over alt det støtte jorden giver dig. Og måske er du også taknemmelig over alle de medmennesker i dit liv, der støtter dig.
Du kan blive her liggende så lang tid du har brug for og har lyst til. Jeg ønsker dig en virkelig fantastisk og nærværende dag. Namaste.